Jeg har lavet et skriv med nogle af mine tanker om forholdet mellem Grønland og Danmark. Det tager dog udgangspunkt et lidt andet sted end den dialog og respekt, som man kunne håbe på, og som jeg især ser Grønland arbejde på, men også flere og flere danskere. Det er for min del skrevet fuld af respekt for Grønland, men måden det opfattes på er det vigtigste, og det er jo ikke sikkert, det læses på den måde, som jeg håbede. Det er også et godt råd til Grønland, og det er jo altid farligt at komme med. Det er endda et råd, som andre har fået på nakken over, fordi det nemt kan misforstås. Men jeg er overbevist om, at det er det, der allerede er ved at ske i Grønland, og derfor bygger rådet videre på en bevægelse, der allerede er i gang, og jeg er overbevist om, at det kan og vil gavne Grønland meget. Kære Grønland, drik ikke giften. Først og fremmest undskyld. Jeg skal nok vende tilbage til det med giften, for det kræver en forklaring og en lille historie. Dog først et undskyld for en masse ting i fortiden, men også i nutiden. Jeg kender langt fra til det hele, og påstår heller ikke, at jeg kan sætte mig ind i alle følelser og tanker fra og om fortiden. Tværtimod kan det nogle gange være svært at forstå de kraftige følelser for en del danskere, der ikke før har tænkt de tanker. Også for mig, der ellers har grønlandsk familie. Men derfor kan man godt sige undskyld. For eksperimentet, kryolitminen, spiralsagen, dansk overherrementalitet før og visse steder stadigvæk. For hyggeracisme, for begrebet grønlænderstiv, for den evige snak om bloktilskud, for satire og for uvidenhed generelt omkring Grønland og grønlændere. Det var ikke mig, der levede dengang kryolitminen startede med at blive lænset, eller som fandt på eksperimentet med børnene. Og i min omgangskreds støder jeg sjældent på hyggeracisme, og men det sker i sjov fra tid til anden. I min omgangskreds møder jeg meget velvilje, nysgerrighed, og hvis ikke indsigt, så udsigt og beundring for jeres land og jer som mennesker. Behøver jeg at sige undskyld? Det kan jo diskuteres, men basalt set nej. Det var ikke mig eller min nære danske familie, og det er svært at placere skyld et enkelt sted. Og er der overhovedet tale om nogens skyld, hvis alle gjorde, hvad de troede var det bedste for alle, også Grønland indirekte. Kan jeg så overhovedet sige undskyld for noget som helst? Ja, det mener jeg. Og jeg kan også mene undskyldningen oprigtigt, uanset hvad. For det at sige undskyld til nogen handler ikke kun om at se egne fejl, eller kun om at berolige andres følelser. At sige undskyld handler mere end noget om, at noget gør ondt, og at en undskyldning kan samle fokus for alle, om at komme et sted hen, hvor tanker og følelser bliver bedre om fremtiden. For vi kan ikke nå eller ændre fortiden, men vi kan ændre fremtiden. Jeg ønsker på alle danskers vegne og for hele Danmark som land at sige af hjertet undskyld. Der blev lavet meget skidt i gamle dage, og bliver det nogle gange stadig. Jeg håber, det betyder noget for jer, og jeg håber, at forbindelsen mellem grønlændere og danskere, ja hele verden for den sags skyld, kan blive bare en lille bitte smule bedre af, at jeg undskylder og ønsker en bedre fremtid. Bare lidt. Nogle vil måske sige, at det skal være statsministeren, der siger undskyld, eller flertallet af danskere, der skal sige undskyld, eller at undskyldninger slet ikke dur, at det skal være den nutidige hyggeracisme, der skal stoppe nu, osv. Men man må starte et sted, og her nu kan jeg kun starte med mig selv. Og så er der også noget, jeg ønsker eller håber, at I kan gøre. Det er ikke direkte for min skyld, men både for jeres skyld og for alles skyld. Jeg mener nemlig også, det omvendte gør sig gældende for jer grønlændere, og alle midt imellem, som er både danskere og grønlændere. Når man er vred, såret eller ens retfærdighedsfølelse og frustrationer bliver udfordret, så er der ofte, men ikke altid, nogen man relaterer følelsen til. I det her tilfælde Danmark og danskere.
Det er ikke sådan, at jeg tænker, at I skal gøre noget bestemt over for danskere, andet end meget af det, I allerede gør. Kræv ligeværdighed og respekt. Det er noget andet, jeg ønsker fra jer til jer selv. Jeg tror, en meget stor del af jeres frustration relaterer sig til netop det spørgsmål om, hvem. Hvem eller hvad kan I rette frustrationerne mod? For hvem eller hvad er Danmark, og hvem er danskerne? Dem, der lever nu, eller dem fra fortiden? Ham eller hende, den suger på nettet? En tilfældig person på gaden? Hvem repræsenterer Danmark over for jer? Og er der måske også noget dansk inde i mange af jer? I familien eller på arbejdet? Det er et utroligt komplekst spørgsmål, og det ændrer sig nok også alt efter, om man snakker for eksempel om eksperimentet, som tidsmæssigt er mere fjernt, eller om nutidens hyggeracisme, som er tæt på. Læg dertil, at Grønland og Danmark, grønlændere og danskere, er flettet ind i hinanden familiært og venskabsmæssigt, kulturelt, på arbejdspladser og på masser af andre måder. Og hvad hvis man elsker og hader danskere på samme tid? Jeg forstår mere og mere, hvor stærke jeres følelser er omkring jeres land, folk, kultur og danskernes indflydelse herpå. Og jeg kan sige ærligt, at jeg så godt jeg kan prøver at sætte mig ind i det. Men nogle ting er bare svære at forholde sig til end andre. Nogle ting kan man ikke opleve eller forstå på samme måde, som I gør. Det ville jo også være mærkeligt, hvis jeg pludselig påstod, at jeg kunne sætte mig fuldt ud ind i, hvordan det er at være grønlænder med flere generationer bag mig. Det kan jeg jo ikke. Og derfor oplever mange danskere også de historiske sager med langt større lethed og undren end de fleste grønlændere. Det er ikke af ond vilje, men mange danskere lever ikke med den arv og tænker derfor, at for eksempel eksperimentet var forkert, men der var også børnehjem i Danmark, som lavede hæslige ting, og det hører fortiden til. Eller at Eskimo blot er et ord, og at det er uskyldigt for alle os, der er vokset op med en af de allerbedste is. Men der må vi alle have tålmodighed med hinanden begge veje. Læg dertil, at woke-kulturen kan gøre enhver i tvivl om, hvornår noget skal eller ikke skal ændres. Vi bliver bombarderet dagligt med nye fortolkninger af mange ting. Det er ikke nemt. Den forståelseskløft mellem grønlændere og en del danskere kommer ikke bare til at forsvinde. Og det selvom praktisk talt alle, som jeg i hvert fald er stødt på, er moderat eller meget positive over for Grønland. Forståelseskløften giver grobund for sådan nogle fejltrin som satiren på DR. Det, som nogen synes er lidt uskyldigt eller sjovt, rammer dybt ned i andres fælles traume og frustrationer, som går generationer tilbage. Det, som mange i Danmark tror kun handler om minedrift, handler i Grønland om århundreder af magtstrukturer og tilsidesættelse af grønlændere på egen jord. DR kunne godt have tænkt sig mere om. Det var direkte dumt at konstruere sketchen på den måde, uanset om det var DR, der var målskiven. Men jeg tror, det kommer sig af, at forståelseskløften er så stor, som jeg har nævnt. Et fejltrin er også den evige snak om bloktilskud, som selvfølgelig er nødvendigt, set i lyset af den historiske udvikling. Men som mange danskere alligevel altid skal nævne, som om det er en julegave. Og det er her, jeg siger til alle i Grønland: drik ikke giften. Giften er, når andre opfører sig dumt, men det er os selv, der får det dårligt. Ofte kan det ikke undgås i situationen. Hvis man for eksempel bliver overfaldet fysisk, hvis nogen stjæler noget fra en, eller en person råber eller skriver noget ubehageligt. Men selv i de situationer er det værd at huske på. Jeg stødte selv på udtrykket, en gang jeg blev ansat som lærer på en skole i udlandet. Chefen var en amerikansk veteran fra Vietnamkrigen. Han havde stadigvæk en kugle siddende et sted i hovedet. Ud af det blå, og uden jeg dengang helt forstod hvorfor, sagde han pludselig til mig: nogle gange opfører andre mennesker sig dumt. Men hvis du konstant går og bliver vred på dem,
og aldrig kan slippe det igen. Hvis du bliver bitter og indestængt, så svarer det til, at du vil slå dem ihjel. Men det er dig selv, der drikker giften, mens du venter på, at de skal dø. Grønland og grønlændere er et fantastisk folk med en fantastisk kultur. Sammenhold, kunst, musik, mad, historie i et fantastisk geografisk landskab. Den grønlandske kultur blomstrer og dyrkes i stor grad med stolthed af både unge og gamle. Så det jeg siger er, at når et dansk satireprogram laver en åndssvag og nedsættende sketch, så drik ikke giften. I er bedre end det. I er mere end det. Og I behøver ikke et godkendt stempel fra et dansk satireprogram. Lad ikke den dumme dansker få jer til at drikke gift. Man kan møde dumhed alle vegne. Jeg siger ikke, at man skal finde sig i alt, eller ikke skal lytte til sine følelser. Man skal sige fra. Man skal snakke højt om det. Man skal skrive om det, og man skal gøre opmærksom på det uanstændige og sætte en grænse. Selvfølgelig. Men lad det ikke definere jer. Sæt jer selv fri fra den indre og dårlige følelse, det giver. Lad det ikke længere ramme jeres sjæl. Se det for, hvad det er. En dumhed. En dum satire. En enkelt redaktions manglende indsigt og forståelse. 10-15 mennesker på DR, som ikke er onde, men simpelthen dummede sig, fordi de ikke kunne skille tingene ad. Når dansken opfører sig dumt, så se det for, hvad det faktisk er. En dansker, der opfører sig dumt. Uanset om det er satire, snak om bloktilskud, alkohol eller kolonimagten i fortiden. Det definerer jeg ikke længere. Det gør I selv. Men kun hvis I giver jer selv lov. Selvfølgelig er der traumer, både personlige og fælles i Grønland, samt andre ting, der ikke bare forsvinder. Men jeg ved, at ingen fortjener at drikke giften fra andres handlinger. Og jeg ved, at det man træner, bliver man bedre til. Så træn ikke at drikke giften. Når en eller anden fjendtlig person på nettet sviner grønlændere til, så sig fra. Men husk, det var én person. En, der råbte højt. Eller måske nogle stykker, eller et par tusind. Men der var 6 millioner andre, der ikke gjorde det. Husk også på det. Og hvis en dag en fremmed på gaden siger noget dumt, så husk, det er jo ham eller hende, der er dum. Det er jo virkelig sådan, det er. I en stærk kultur, og når I kollektivt på et eller andet tidspunkt virkelig erkender helt ind i den grønlandske sjæl, at det ikke er danskere eller Danmark, der skal vurdere eller definere jer, så er I fri. Og jeg tror, det er det, der skal til, for at det grønlandsk-danske samarbejde kan fungere ligeværdigt, så længe det er nødvendigt eller ønskværdigt. Giv ikke Danmark den magt, at et satireprogram, en tilfældig person på nettet eller en person på gaden kan nedgøre jer indefra. Dette lægger ikke ansvaret over på jer. Dette fratager ikke andres ansvar for dumme handlinger. Men det giver muligheden for at forstå og skabe sig selv og sit land på en stærk og positiv måde. Jeg ser det allerede mange steder. De stærke grønlandske politikere, der kæmper for Grønland, både i 70'erne og frem til nu. I kunsten, i musikken, de mange dygtige fagpersoner på jeres arbejdspladser, og især blandt ungdommen. Så drik ikke giften fra andres dumhed. Sig fra med stoltheden over at være grønlænder, med alt hvad det indebærer, uden at blive trukket ned i sølet. Smid den indre koloniherre væk. Jeg ved godt, at der i det ydre stadig er masser af arbejde foran jer. Det håber jeg fortsat, vi kan prøve at gøre sammen, for vi er ikke fjender, og der er mere end nogensinde brug for dialog, respekt og samarbejde. Men giv slip på den sidste rest af koloniherren i det indre, så der er endnu mere plads til den grønlandske sjæl. Gør det, der gavner jer i fremtiden. For det er langt bedre og vigtigere at blive fri i sjælen, end at blive fri af et rigsfællesskab. Så skal resten af Grønlands udvikling og selvstændighed nok følge trop med tiden. Det er i hvert fald mit ønske til og for jer.